Jeg hedder Sara og er leder her på Danmarks Forsvarsmuseum, og det her det er et af mine favoritrum, og det er så symbolsk for, hvordan det har været at ankomme på det her sted. Du er jo kommet tit og ofte som hjemløs, og hvor du har været en periode, hvor du måske ikke helt har kunnet tage vare på dig selv, som man også selv gerne vil. Men det er også et sted, som starter selve institutionaliseringen af de her mennesker, der kommer her. Det her det er Fattiggårdens baderum. Vi har også nogle beskrivelser på, at nogle af de mennesker, der er kommet herind, at deres tøj har været på en eller anden måde sat fast af skidt på huden, sådan at man ikke har kunnet tage alt deres tøj af her, men man faktisk har skulle have dem i blød i badekar. Vi ved ikke, hvordan det har været oplevet at være henne. Det har faktisk kun, kan vi sige, nogle beretninger fra dem, der har arbejdet her. Så bad vi en meget dygtig lokal digter og forfatter, Michael Josefsen, om at skrive et digt. Tag ikke mit tøj, det er det sidste, jeg ejer. Det er det eneste, der holder sammen på mig. Ens på række, umælende og medgørlig som en nedbrudt hund. Når jeg læser det her digt og står i det her rum, så er det som om, at hårene rejser sig på mine arme. Fordi fortid og et bud på, hvordan det kunne være oplevet, bliver levende med de her ord og den her stemning.